Ja, men så er vi da tilbage igen, fordi vi er jo ikke helt færdige. Der var yderligere sager i FIP, eller fra FIP. Vi havde jo også en linje, som vi også gerne skulle behandle. Der står noget nyt stednavn, og det er linje 2. Jeg er meget taknemmelig over, at det ikke er linje 3. Ja, det var det, jeg havde at sige om den sag. Og vi kan stadigvæk selvfølgelig gå ind som sædvanligt og sige, jamen, hvad sker der på den her sag? Det vil vi ikke gøre, fordi vi antager, at vi har et nyt objekt her, som vi skal have ind som et rigtigt navngivet sted, og ikke bare som et ubearbejdet. Det, som vi vil gøre, det er, at vi vil sige, at det her, det er nok interimkontur. Sådan. Vi har nu fået slået terrænkontur til, og hvis vi går i vores Create Feature, så har vi terrænkonturen. Vi siger, at nu vil vi gerne oprette det præcis som den geometri, som vi har fået over fra FIP'en. Og det her, en terrænkontur, er et objekt, et navngivet stedtype, som man kan tegne, og ikke som bygning for eksempel, som skal være knyttet til et fotobjekt. Så vi så sidste afsnit, at vi koblede til et allerede eksisterende navngivet sted, og hvis der ikke havde været der allerede eksisterende navngivet sted, så skulle vi have koblet det til en GeoDanmark eller FOT bygning. Men det skal vi ikke, når den kan terrænkontur. Vi går i gang. Lad os se, vi har allerede en session i gang, og nu vil jeg vise et tool, som jeg selv synes er fornuftigt at anvende i den her type redigeringer. Vi vælger gerne herovre i Edit, så vi vælger vores terrænkontur, og et tool, som jeg synes er fornuftigt at bruge, det er det her Trace tool. Det kan bruges til at følge linjer. For eksempel kan det bruges til at følge linjerne fra geometri, der kommer fra FIP, men det kan også bruges til at følge andre linjer, så det kan være, at man for eksempel skal følge noget, der ligger på andre GeoDanmark linjer. Det kan være de hegn, hvad ved jeg. Og det vil jeg nu vise, hvordan det fungerer. Vi vælger endepunktet her, klikker, og så tracer vi ned til endepunktet her og dobbeltklikker. Og det kunne man også gøre, hvis det havde været en flade, eller hvad det nu kunne have været. Nu har vi så oprettet et nyt terrænkontur navngivet sted. Og det dukker op her. Som sædvanlig skal vi lige over i attributmenuen og vælge, hvad det er for en type. Jeg synes, det her det ligner en dige, et dige. Og lad os se, hvad vi kan gøre her. Vi kan kalde det. Der er bare allerede et, men vi kan give det en længde. Det siger vi, det er 42. Det er som bekendt svaret på alt muligt. Og vi kalder det bedste dige i verden. Sådan. Nu har vi det, og det dige er hermed færdigt, og vi kan gemme ændringerne. Stop editing. Det vil vi gerne, og vi vil gemme vores ændringer. Ja, det vil vi. Nu har vi så en ny terrænkontur, og det er sådan, man får geometrien, eller en måde, man kan få geometrien fra via FIP-integrationen over i stednavnssystemet. Og hvis vi nu lige levels på, så har vi kan se, at diget det er en, jeg havde eksperimenteret med tidligere, og vi har så verdens bedste dige her, som vi så kan se. Godt, det var det. Yderligere er der ikke i det her afsnit andet, jeg vil lige komme med nogle afsluttende bemærkninger. Og de er som følger. Hvis nu at ens attributvindue og create feature vindue er blevet væk, lad os sige, det er blevet væk, for eksempel er det blevet lukket, så kan man altid her oppe i editorbaren, når man er i en edit session, få åbnet attributvinduet og ved at trykke på attributes knappen og
Create Features ved at trykke på Create Features-knappen. Sådan åbner man de to vinduer, hvis de skulle være blevet væk. Og sidste afsluttende bemærkning, det er, at her i Info-knappen, der kan man se lidt om, hvor logfilen er, som man skal bruge, når man skal indberette fejl. Så skal man sende sin version af logfilen med, så man går ind i stifinderen. Og den fylder rigtig meget. Og så taster man simpelthen den sti, som man får opgivet der. C, colon, users, B0, bla bla bla. Og app data, roaming og stednavnet log. Og hvis vi siger OK til den, så får vi den frem i den default editor, som vi nu har. Og det var lidt irriterende, at vi lige fik den frem. Men herfra kan man så gemme filen og så videre, som man nu ellers gør. Det var alt, jeg havde at sige om den sag. Tak for nu. Håber, I er blevet lidt klogere. Og vi ses en anden god gang. Farvel.